denne video spillede vi Rust, og vi sluttede Rustet. Det går bare ud på at være en idiot over for andre, og rate dem, og stjæle alle deres ting, og dræbe andre mennesker. Ja. Hop on the train! Hvad skal vi op her, eller hvad? Hvordan? Nej, det skal vi fandme ikke. Jeg kan ikke komme op! Kat, vi skriger! Kør! Kør for dem, Kat! Jeg skal hjem, alle drenge. Ja, vi kan godt have noget det. Pas lige på, vi tjekker ham. Ah! Han har det ikke. Okay. Okay, det var Jelle, der sad det. Ryk dig, Carl. Jeg skyder dig, hvis du var ben. Carl? Carl? Hvad er Carl? Hvordan kommer jeg ud? Hvordan kommer jeg ud? Du trækker space. Space, okay. Yes. Stop lige. Jeg er ikke bare... Ja, stop. Hvordan fuck har du fået den? Carl, prøv at se her, der er en smiley. Hvordan har du fået den? Tag den. Hold højre klik igen. Bare en smiley. Han er ikke pæn. Jeg elsker den her. Kom, vi skal ind til top. Hvordan er vi kører sgu nu? Der er weapon creator også. Hvad har du spillet? Dem der har hårdt, prøv lige at hoppe. Hvorfor kører I videre? Der er weapon crate! God! Ej, alle sammen tager pæk, for så har jeg så tid. Ja. 3 2 Nu E. Jeg gjorde det ikke. Ah! Jeg gjorde det ikke. Jeg synes, det sker. Der var tit bare ord. Hallo. Hallo. Water. You like water. These guys, don't rate us. They was a prank, bro. We don't want to make any... They was a prank. Okay, miss. Please don't rate us. We haven't done anything. We are very friendly. We don't want to shove something up your ass. Why you rape us? I don't want to get raped. Så gør det her. Vi bliver nødt til at åbne. Vi bliver nødt til at dræbe det. Og sådan er det. Ja, jeg døde. Jeg mistede min megafon nu. Hey, sorry. Er I klar? 3, 2, 1. Nå, I'm fucking hard. Hvad sagde jeg? Jelle, luk døren. Rest mig. Jeg er en død. Det er en helt død. Eller så de kan den. Jamen så putter du fedt af en eller anden spasse der hjemme. Hvad kan du? Ej. Stop ilden! Nej! Vand! Er vandpistoler? Vi laver vandpistoler! Okay. 3 2 1 Nu. Fuck, der er meget ild. Au! Ha! Jeg ser nogle veldig kød. Der er en, Carl! Godt, jeg dræbte ham. Nå, han er sleeping bag igen. Der er han ikke.
Eller var det dig, der slog? Jeg slog en. Hørte du ikke også det? Oh my... What the fuck? Du skal have farm alt, du fucking ser. Ej, jeg skulle ikke f... Ej, jeg mangler mere... Jeg mangler... Jeg skulle også det, hvad? Ven y trata de golpearme si es que puedes. La clemencia es una opción que tú no tienes. Veo que te estás cansando de intentarlo, pero tú solo sigues fallando. Nunca ganarás, estaremos juntos luchando hasta el final. Y cuando te derrote, reiniciarás. Y aquí te esperaré una vez más. What do you think about the... What the dog doing? What do you think the dog doing? Wait, wait, I'll serve you. Okay, I got it. Hvorfor har jeg ikke med dig? Vi skal nok lige have gjort compound lidt større. Hvad? Damn. What do you think about it? What do you think about the pool? Hit him, nice. Fuck it, fuck it, what the fuck? Hit the... Menneske! Shit. No. Naked. Oh, fuck! Oh my god. Yeah, bro, I have zero rifle ammo. No. I have legit money zero, I can reload my shit. Jeg er en hest, skal vi dræbe deres hest? Yeah. Bro, what the fuck, hvor lækker man til mig? Yeah, Pringles man, has his own room. And he really want to give you a tour in it. Okay. Here's your chance, oh shit! Var der lige brækket benen? Oh, I'm more life for my dick shit, and I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends have been slept on, like my name says, and I'm pretty far from being famous.